Hej og velkommen til en ventet afsnit. Endelig. Nej, ikke på en måde endelig. Det er endelig. Meget lidt. Det her har jeg lige lavet. Fed film. Godt. Jeg har fundet ud af, at jeg lige nu vil jeg ikke gøre det her forkert. Vær rolig, jeg skal bare lige have tre stykker ud der. Whoopsie, kalder I det forkert? Ja, det kalder jeg måske ikke. Så fik jeg mig en seng der. Ja, så jeg tænker, hvor skal jeg sove? Skal jeg sove nederst, eller? Det er en... Godt at sove der. Åh, ja, du kan ikke sove med. Ja, skål og skål. Skal jeg pynte herop med? Og sådan er det ud. Ja, resten øde, bla bla bla. Så... Det var ærgerligt, jeg skal bruge det der. Nej. Ikke der. Godt, for uld, det tager ikke så lang tid. Ja, noget her. Og så er kun lidt ud. Men jeg er næsten i min bad. Her er vores også lige prøve at se. Det er godt på en lille ting. Oh! Vi skal jo fælde det træ. Bare man kunne finde noget bjergetræ. Så husker jeg godt, at jeg lavede en video bag. Altså måske når jeg får lavet en episode af den der. Hvad var det? Hvad kan den? UA Gamer Ion 2 Guy. Ja, måske kan jeg nå at lave en episode i dag. Jeg ved det ikke. Altså, måske, men han lige fortæller jer. Husk godt den der MT's Let's Play. Altså, jeg kan fortælle, det kan måske komme til at tage flere år. Altså, det håber jeg sådan ikke. Men... Så, altså... Den episode 2 kan først kun altså komme ud næste gang. Det år, altså... Jeg skal ikke bekymre jer om den der julebløje, de er ikke søde eller den. Altså det har jeg, det begyndte jeg jo først lige på sidste gang. Så det kan da godt være, jeg var lavet til, det ved man da aldrig. Ikke det, jeg har fået bedre lige nu til at spille over i sådan en julekalender. Altså det næste julekalender, jeg laver i Survival. Det bliver måske til næste år. Jeg tror egentlig ikke, jeg behøver at lave en julekalender til næste år. Jeg ved ikke, hvad jeg finder på i det. Skal jeg jo ikke bare sige, whoopsie, så laver jeg en julekalender. Så det tager også meget lang tid at få lavet. Det kan jeg sige, at du synes, du også kan lave en idé og en langtidsmulighed. Så det er i hvert fald dumt at begynde på det nu, altså. Jeg kunne faktisk ikke nå at lave det den 1. december. Altså, jeg sagde jo altså, at... Altså, det er sådan den 6. den helt normalt startede. Ja.
Jeg ved ikke, hvor langt det er afsnit. Det vil jeg heller ikke afsløre. For sådan er sjovt. Åh, det der har jeg ikke tid til at møde efter. Så meget længere tid, at vi så skal smutte ud efter. Hvor er det næste fint, det er. Altså, jeg prøver bare hele afsnittet på at komme op igen, hvis jeg kan møde efter nu, tror jeg. Ja, hvorfor kan jeg nu ikke se blot? Jeg håber sådan lige, at jeg vil sove nogle ting. Altså, det tror jeg heller ikke, når jeg siger det. Men jeg synes, jeg kender et mega fedt spil, som er meget bedre end Minecraft. Mm. Det er det spil, jeg spiller i går, måske. Der er ikke nogen af os. Jeg skal bare ind på det. Jeg synes, vi skal finde weapon. Så går på YAYABB. Eller ikke Chase Google eller Google eller Google eller sådan noget og skrive Apple. Der er ikke nogen, der kender det, så lad os få det at skrive for jer. Hvorfor? Godt. Og så skal vi købe den rigtige gæstevarme. Faktisk så tror jeg godt, jeg lige kunne nå at låne noget mere. Jeg kan godt lide at lide til min tårn her. Det er også en ting, jeg skal bruge hurtigt og færdigt. Ja, det må jeg bruge. Det ligner en lidt sådan en tårn, forstår du det? Godt, så gør vi sådan her. Så der. Kom nu. Hvorfor gider man ikke at sætte? Jeg skal ikke græde, når det er et spil. Au. Jeg skal ikke lige på det. Tolv.
Og jeg har fundet min tricksekære. Så. Styring. Noget fra. Så kan jeg høre noget, så er det bare min far. Så. Jeg skulle lige pille mig lige. Det gør i den lade sig. Det er sgu mærkeligt i øje på sig. I love YouTube. Og så har jeg min nye økse. Nej, ikke min nye træ. Hvor blev jeg egentlig færdig med det her? Ytterlæn. Faktisk. Så ved jeg ikke, om han kigger. Jeg var en lille uge, og jeg synes, at jeg er lidt, så tror jeg, at det kommer til at være næste afsnit.
Håbet, det jeg fik. Ja, nu er jeg så i 3. Nu har vi vores Måske laver jeg en mini næste gang. Bye bye.